Vi har udarbejdet en filmdøvelse omkring vejret, og det vi har gjort, det er, at vi fra 3 forskellige steder i Nordsjælland har målt på temperatur, nedbør, vindretning, skydække, og så har vi set på fronter, og så har vi for en af stederne kunnet måle, om det var højtryk eller lavtryk. Det vi har gjort med fronterne, det er, at vi er gået ud fra den teori, der siger, at når en varmefront passerer, så vil skydækket øges gradvist og blive lavere, og der vil komme vedvarende regn i 4-5 timer. Når varmefronten så har passeret, vil det klare hurtigt op, og temperaturen vil stige derefter. Hvor når det er en koldfront, der passerer, kommer vejrskiftet mere pludseligt. Der vil komme høje skyer, og der vil være mere eller mindre kraftige byer i en periode på mellem 1-3 timer. Efter at koldfronten så har passeret, vil der komme et køligt vejr med mindre vind. Og her har vi så målt på, hvor lang tid det regner, og så har vi igen kigget på skydækket og temperaturen efterfølgende. Og ja, ved skydækket så har vi set på, hvilke slags skyer det vil være, og hvordan skydækket har set ud. Så ja, vi starter med den første observationssted, det er fra Liseleje. Vi har både taget vejrudsigten inden fra DMI side, det er den herovre, og så har vi frontkortet også inden for DMI, der siger, at lørdag, ikke, så vil det passe med, at det er en okklusionsfront, der har ramt her ved Nordsjælland. De siger så, at her er også en anden vejrudsigt for Liseleje mellem 12 til 17. Og som man kan se her, så mellem 14 og 15, så skifter vejret meget drastisk. Altså vi går fra, at der skal være 30% regn, til at det skal blive fuldkommen solskin, og der ikke skal være nogen skyer. Så der er noget, der indikerer, at vi bliver simpelthen ramt af en front her. Vi kan se, at DMI's hjemmeside siger nogenlunde det samme. De siger dog, at at der vil ske en opklaring mellem 12 og 1, men at det først vil være fuldkommen skyfrit omkring klokken 17. Vi starter så med at observere vejret omkring klokken 8 om morgenen. Og det er over for det her billede, der er over til venstre. Man kan dog ikke se, at det regner lige så meget, som det gør over for det andet billede, men det regner. Lyset kan bare ikke vise det. Men der har været en svag vedvarende regn på sådan små 5 timer. Det regnede der fra klokken 8 til omkring klokken 1. Hvor mellem klokken 11 og 12 begyndte sådan at komme lidt slud i det, da der begynder at falde mindre snefnug, som man kan se over på billedet til højre herover. Ja, men altså igen, det er ikke noget, sådan de her snefnug bliver liggende. Igen, de smelter, når de kommer ned omkring jordoverfladen. Den samlede nedbør i den time på dagen, var på 0,6 mm, og da klokken blev 13, begyndte det så at klare op, som man kan se over på det her billede til højre mener jeg, hvor der man kan se, at det gradvist begynder at klare op. Opklaringen sker meget hurtigt, som man kan se på det billede ved siden af. Det er taget 5 minutter efter, at jeg tog det andet billede, så det går hurtigt, den her opklaring. Hvor man hurtigt kunne se, at det også påvirkede temperaturen. Vi startede med, at temperaturen hele dagen havde ligget på omkring de sådan 3 grader, meget stabil. Og den temperatur steg så til 6,5 grader på sit højeste. Det her billede, det er taget en halv time efter, når klokken er 13:30.
Og herefter målte vi også lufttrykket, som lå på 187 hektopascal, hvilket indikerer, at vi ligger omkring et lavtryk. Det skal siges, at når vi sådan kigger på højtryk og lavtryk, så siges det gerne, at ved højtryk så forbinder man det af godt vejr. Så efter vi har kigget på vejret over en længere periode, på omkring ugen før og ugen efter, og der har så størstedelen af vejret været overskyet med regn, så det har ikke lige været det, man påtegner med sådan at være godt vejr. Så noget siger, så den her teori passer, når det er, at vi løber omkring et lavtryk, og det ikke er det bedste vejr, vi har haft. Vindretningen kom fra nordvest, og det målte vi også kl. 13:30, og der blæste også mere. Hele dagen havde det ikke blæst lige så meget, men kl. 13:30 så blæste det omkring med 9 meter per sekund, og vi kunne så også måle, at vindstødet var op til 12 meter per sekund som det højeste. Fra morgenen til kl. 13 kunne man se, at skydækket var meget massivt, som man kan se på de her billeder, hvor at det så efter begyndte så at klare op, og skyerne begyndte at forsvinde. Som man kan se, så er det ikke fordi, at vi har de her blomkålsformede skyer, som også hedder cumulusskyer. Det er mere sådan nogle stratoskyer, som udvikler sig horisontalt, og vi kan se, at når det er, at de forsvinder så hurtigt, så er det ikke fordi, at de ligger så højt, de her skyer. De ligger sådan relativt lavt nede. Så ja, hvor at efter omkring klokken 16 af det her billede fra, så er det klaret fuldstændig op, og der er ikke så mange skyer tilbage på himlen. Som man også kan se her, så kan man også se, at det blæser lidt. Der er en hel del bølger på havet, og man kan også se ned på det her græs her, at det lægger sig ned, fordi det blæser en hel del. Godt nok er det altså ude ved det åbne hav, men det blæser generelt meget den dag. Sammenligner vi så lige med DMI's prognoser, så har temperaturen passet nogenlunde. Vi kan se, at det hele dagen havde ligget på omkring de her 3 grader, hvor når opklaringen så kommer, så begynder altså temperaturen så at stige. Godt nok målte de, at det højst vil være 5 grader, og vi fik altså målt det til, at det kunne være 6,5 grader. Det er sådan lidt sværere at sammenligne med den nedbør, der faldt, da vi fik samlet nedbør fra 8 til 13. Det skal man sige, at DMI ramte lidt ved siden af, hvad angår det her skydække her. De forudså dog, at opklaringen var omkring kl. 13. Men her begynder det så at gå hurtigt, fordi allerede da klokken var 14, så var der ikke nogen skyer på himlen, hvor at de først havde sagt, at der sådan vil være fuldkommen skyfrit omkring klokken 17. Så der gik det lidt ved siden af. Vindretningen til gengæld, den stemmer pænt meget overens. Vi så også, at vindretningen kom fra nordvest, og de siger så, at det højeste sådan vind, vindhastighed, deres lå på 8, og vi målte vores til 9 meter per sekund, og de målte vindstød op til 14 meter per sekund, hvor det er, at vi målte op til 12 meter per sekund. Ja, ser vi så på frontkortet, så kan vi se, at der skulle ramme en front om lørdagen, og den front, der skulle ramme, skulle hverken være en kold eller varm front, men en okkluderet, hvilket betyder, at koldfronten her har indhentet varmfronten, hvor det så har 2 former for okklusioner.
Så man kan se her, der er en varmefrontsokklusion, og så er der en koldfrontsokklusion. Og ved en varmefrontsokklusion vil den kolde luft, som er foran varmefronten, være koldere og dermed tungere end den kolde luft bag ved koldfronten. Det vil få koldfronten til at bevæge sig op over varmefronten, og frontstrukturen vil derfor ændre sig ved at overfladen vil så ligne en varmefront. Hvilket også var det vi så. Der er en hel del ting der her vil indikere på at det var en varmefront der altså havde ramt os lørdag ude i Liseleje. Men hvis det er at den okkluderede varmefront her stadig vil have form som en varmefront, dog vil det være koldere, så passer det meget godt, fordi at temperaturen steg. Der var hurtig opklaring bagefter, og vejret skiftede hurtigt. Så der er meget, der tyder på, at det var en varmefront. Derfor kan det sagtens passe, at det er en okklusionsfront, der har ramt os om lørdagen. De næste målinger er så for mandag den 20. marts. Og som vi kan se her, der har vi et frontkort for mandag den 20. marts, hvor klokken er 1. Og her kan vi se, at der er en varmefront her, som nærmer sig Danmark, og den er så efterfulgt af en længere koldfront. Og vi kan se, at begge de her to, de har en del regn med sig. Så har vi et frontkort for 24 timer senere, som er så om tirsdagen, hvor vi kan se, at vi har den samme varmefront her, den samme koldfront her, og de er altså nu passeret Danmark. Og her kan vi også se, at koldfronten den har nærmet sig varmefronten i forhold til om mandagen, og det vil altså betyde, at hvis den bliver ved med det, så vil det blive til en okkluderet front. Så har vi så vejrudsigten fra den her dag, hvor vi kan se, at det vil begynde at regne ved 16-17 tiden, og det vil det altså blive ved med til cirka midnat. Så har vi nogle målinger for kl. 16. Og her der er det massivt overskyet, og det er 9 grader varmt. Og man kan også se her, det er mis kort for temperaturen. Og der ligger vi mellem 5 og 10 grader, og hvis man går præcis ind under byvejr, så kan vi se, at det er meget præcis 9 grader varmt. Derudover så er det her, har vi analyseret her, og jeg kan se, at det er altostratusskyer, og sådan nogle her skyer indikerer faktisk også, at det er en varmefront, som er på vej. Og solen den skinner delvist igennem det her skydække. Det blæser på det her tidspunkt med 4 meter i sekundet, og det blæser fra syd mod nord, og det regner ikke på det her tidspunkt. Og så kan vi se her, har vi lufttrykket og vinden, hvor vi kan se, at vinden den bevæger sig fra syd mod nord herop, som også var det, jeg havde været ude at måle. Så har vi nogle målinger for klokken 17. Skydækket det er blevet lidt tykkere på det her tidspunkt, kan man se, at solen skinner ikke lige så meget igennem. Og det er begyndt at småregne en lille smule, det er blevet lidt koldere, så nu er det kun 7 grader varmt. Og det blæser mere, det blæser altså 5 meter i sekundet. Og det blæser stadigvæk fra syd mod nord, som man også kan se på det mis her, har de også målt det til, at det skulle blæse cirka fra syd mod nord. Og hvis man kigger på isobarerne på det her billede klokken 17, som altså er de her streger, og så kigger på dem en time tidligere fra klokken 16 her, så kan man se, at de er blevet en lille smule smallere klokken 17. Og fordi vinden følger isobarerne, så vil det begynde at blæse mere i takt med, at isobarerne bliver smallere. Og det kan man altså også se her. Det kan man faktisk også se på vejrudsigten heroppe, at her omkring kl. 17, der begynder det, vindhastigheden at blive lidt større. Så har vi klokken 18. Her regner det stadigvæk, og skydækket er stadig massivt. Det er ikke til at få øje på nogen som helst blå himmel. Det er stadig 7 grader varmt og blæser med 5 meter i sekundet. Og så blæser det fra sydøst mod nordvest, har jeg været ude at måle. Og hvis vi så kigger på DMI, så kan vi se, at lige her omkring København blæser det også cirka fra sydøst og op mod nordvest.
Så har vi klokken 19. Her er det stadig massivt skydække, og det regner stadig. Nu på det her tidspunkt regner det dog så kraftigt, at man sådan kan høre på taget, at det regner. Og det er stadig 7 grader varmt og blæser med 5 meter i sekundet, og det blæser fra sydøst til nordvest, ligesom de gjorde tidligere. Og her kan vi se DMI's nedbør per time, hvad de siger, meget det vil regne. Og vi kan også se, at på det her tidspunkt, der befinder vi os sådan, hvor det regner en hel del, og det er også det, jeg har observeret med, at det regner kraftigt på det her tidspunkt. Klokken 20, der holdt jeg op med at tage billeder, fordi det gav ikke nogen mening at tage billeder, når det var mørkt. Det regner stadig på det her tidspunkt, og det er stadig meget skyet. Det er blevet lidt koldere, det er kun 6 grader varmt nu, og det blæser stadig med 5 meter i sekundet fra sydøst til nordvest, som man også igen kan se på det mest kort her. Og så kan vi også igen se på nedbøret, at vi befinder os i en kraftig regnperiode. Klokken 21, der regner det stadig kraftigt, og der er stadig mange skyer. Og det fortsætter faktisk med at regne til klokken 12 om natten, og der har det altså regnet i cirka 7 timer. Og det var også det, som vi faktisk læste på DMI's hjemmeside her, at det vil regne cirka fra kl. 16-17 stykker til midnat. Og det er altså også det, de har gjort. Og så dagen efter kl. 7, der var jeg ude, og der var det dejligt flot blå himmel, og der var ingen skyer. Det var lidt koldt, det var 5 grader varmt, og det blæste med 5 meter i sekundet. Og på det her tidspunkt, og faktisk også alle de tidligere målinger, der har trykket ligget mellem 996 hektopascal og 999 hektopascal. Og her på det her tidspunkt, der er altså både varmefronten og koldfronten passeret, som vi kan se heroppe. Der er begge de her to passeret. Det går nok lidt tidligere, vi er klokken 7, men de er stadig passeret. Der er intet regn, og der er flot himmel. Det er sådan, at en koldfront, den giver byer, og en varmfront, den giver sådan længere regnvejr. Og vi har altså været udsat for dem begge to, hvor varmfronten kom først, som jeg har tegnet her, har jeg tegnet varmfronten på, som har noget regnvejr med sig, og koldfronten, som har noget regnvejr med sig. Og videre på nedbørskortet kan vi så se her, at varmfronten passerer os lige omkring kl. 17, hvor det også var der, det begyndte at regne hos mig. Og det var også startet med at være bare stille og rolig regn i et godt stykke tid, og så hen ad aftenen, så begyndte det at blive meget kraftig regn, hvilket kan tyde på, at det er så koldfronten, der begyndte at passere, da det blev meget regn. Det kan dog være rimelig svært at skille de her to ad, fordi de lå så tæt på hinanden. Hvis jeg så bare tager udgangspunkt i den her varmefront, som var den, der ramte os først, så sker der det, at ved en varmefront, så vil den varme luft, den vil glide hen over den kolde luft, fordi den varme luft jo er lettest. Og derfor så vil den varme luft stige til værs, og heroppe vil den så blive afkølet længere op i atmosfæren, og det giver så dårligt vejr. Og det er altså også et tegn på, at der er opstået et lavtryk. Og her kan man også se, at vi har et lavtryk. Så de går tilbage til det rigtige frontkort. Sådan der. Så kan vi også se, at vi bevæger os rundt om et lavtryk her. Og naturen, den er jo sådan, at den gerne vil udligne det her tryk. Og derfor så er det blevet blæsevejr ved den her trykudligning fra højtrykket til lavtrykket. Og lavtrykket, det kan ses på frontkortet her, at det blæser mod urets retning. Det blæser også den her vej, for vi kan se, at bulerne vender den her vej, så derfor blæser den her vej. Så det blæser mod uret rundt om lavtrykket, hvilket vind også som regel gør. Og som jeg sagde tidligere, så de tidspunkter, jeg har målt trykket, der har det ligget lige under 1000 hektopascal, som jo så også tyder på, at det er lavtryk, da det 1 atmosfæres tryk er på 1013 hektopascal. Denne måling er fra tirsdag den 21. marts, hvor at der kommer et lavtryk ind over Danmark, som gør, at det regner kraftigt. Målingen starter kl. 14, hvor jeg kan se ude i horisonten, at der ligger nogle store skyer, som er lidt mørke, som godt kunne være et tegn på, at der kunne komme noget regn. Her 14.05, der er skyerne trukket lidt mere over, og de er meget mørke, hvilket
ligger pænt meget op til, at det skal regne. Kl. 14:10 der begynder regnen så at komme, og det kommer meget kraftigt, og det regner meget kraftigt i sådan 20 minutter, halv time, hvor det så bagefter klarer op og er fin blå himmel. Og temperaturen er på 7 grader, og vindstyrken er 3,1 meter i sekundet, og vinden kommer fra syd. 14:30 er det så klaret op, og der er fin blå himmel. Der ligger nogle store, lidt små blomkålskyer, sådan lidt ude i horisonten. Og temperaturen er steget til 8 grader, og vindstyrken er stadig 3,1 meter i sekundet, og vinden kommer fra syd. Klokken 3 er alle skyerne stort set forsvundet. Der ligger lidt tilbage i horisonten. Og ellers skinner solen fint fra en blå himmel, og temperaturen er igen faldet til 7 grader, og vindstyrken har ændret sig til 6,8 meter i sekundet, og vinden kommer nu fra vest. Så har vi klokken 16. Der er lidt skyer på himlen. De er mest lidt tynde af dem, og temperaturen er stadig på 7 grader, og vinden den kommer fra vest. Og der er en vindstyrke på 5,8 meter i sekundet. Så har vi klokken 17, hvor der er ikke rigtig nogen skyer på himlen. Temperaturen den er faldet til 6 grader, og vindstyrken den er så steget til 8 meter i sekundet. Og nu kommer vinden så fra vest-sydvest. Så har vi klokken 18, hvor der er kommet lidt skyer på himlen. Det er stadigvæk nogle lidt små blomkålskyer, som ligger lidt ude i horisonten. Og temperaturen er stadig på 6 grader, og vindstyrken er på 6 meter i sekundet, og vinden kommer også fra vest-sydvest. Og så har vi her klokken 19, hvor temperaturen er faldet lidt, og ellers er det lidt det samme. Og sammenligner man med DMI, så kan man se, at det passer meget over 1. DMI siger, at det skal falde omkring 1 mm cirka. Og det var også omkring det, der faldt. Og i forhold til temperaturen og vindstyrke og sådan noget, der passer det meget godt, hvor DMI har sagt, at det er sådan i stykket omkring de 8-10 grader eller sådan. Det var også omkring det her mål, og man kan se, at vinden også vender lidt, og det passer meget overens med det, der er målt. Så det passer meget godt, og den her måling, det var ikke sådan en front, som går over Danmark, det var et lavtryk, som kom fra vest, som så kom ind over Danmark med regn, og over hele dagen har det regnet sådan flere små gange i løbet af hele dagen. Og man siger jo, at når det er dårligt vejr, det betyder, at der er et lavtryk, og når det er et højtryk, så er det godt vejr. Og Danmark, som ligger mellem to fronter i en varmeluftssektion, og her vil det så blive opholdsvejr, hvor vindretningen vil være sydvest, og temperaturen vil stige. Og den ene af fronterne er en varmfront, hvor vindretningen er syd eller sydøst, men det var så ikke den her måling. Derfor kan man så sige, at det er en koldfront. Der er en koldfront, hvor der vil temperaturen falde lidt, og så vil det så komme kraftig regn i kort tid. Og det skyldes så, at koldfronten har en mere stejl hældning i det lodrette plan, hvilket passer meget godt med den måling, som jeg tog, og derfor passer det meget godt sammen.